Ja, vi vil lave en alkoholgæring, og det første vi gør, det er at afmåle 25 gram sukker. Det er rimelig præcist. Så lige en lille smule mere. Sådan. Her er 25 gram sukker, og det putter vi så over en kolbe, som er fyldt op med 200 ml vand. Det er vigtigt, at man ikke spilder her, fordi det kan give forsøget upræcise resultater. Og så ryster vi lige lidt sammen. Og så når det her det begynder at være blandet sammen, og sukkeren er blevet optaget i vandet, så kan vi lige putte lidt antiskummiddel i, som jeg har stået herovre. Det kan godt tage lidt tid at opløse i vandet. Skal vi se om vi får meget bundfald. Ikke skalt. Så kan vi godt tage en dråbe antiskummiddel, så det ikke skummer over, når de her gasceller begynder at arbejde. En dråbe i. Og så ryster vi lige lidt igen. Så det antiskummiddel, det var lige bliver optaget i vandet. Og så til sidst, så smutter vi lige det her gær ned i, som vi også skal opløse i vandet. Og så skal der egentlig bare en drop på, og så er det klart. Det her det er vores alkoholgæring, som har stået i 5-6 dage, hvor det er blevet fodret med sukker. Og det vi så nu vil gøre, det er, at vi har et vandbad, som er de 50-60 grader. Og det vil vi så vil vi sætte vores alkoholgæring ned i den, indtil CO2'en er fordampet. Her er vores gærblanding klar, som vi nu ganske langsomt bliver ved at opvarme til 80 grader. Når vi gør det, bliver etanolen destilleret herover i vores reagensglas, hvor vi har et vandbad med en masse isterninger i. Det der er tilbage herfra. I vores alkoholforsøg har vi først puttet almindelig sukker i, så har vi puttet vand i, smuldret nilskæret i, som var med til at reaktionen gik i gang. Derefter fik vi så udvundet etanol og CO2. Men for at det her passer, så skal vi lige afstemme den. Derfor skriver vi 4 for en etanol og 4 for en kuldioxid. Så ligningen ser således ud. Så er det desværre lidt for grumset, så vi må ikke smage på det. Og en af grundene til det kan være, at vi kommer til at stødkoge det. Nu vil vi brænde lidt af det af. Sikkerhedsafstand 5 meter. Det ser sjovt ud.